Det er enkelt at hente videoer på Video for News. I oversigten ser du de nyeste videoer. Klik og gå til sagen. En video udkommer ofte i flere versioner. For eksempel et råklip eller færdigredigeret indslag, versioneret med forskellige navneskilte. Du klikker blot for at afspille de forskellige versioner. Her ser du sagens stillbilleder. Hold musen henover for at se større billeder. Er der ekstra materiale, finder du det her. Det kan være ekstra videoklip, pdf-filer og link til relevante sider. Jeg tager videoen som råklip, en ekstra video og et stillbillede. De ligger nu i kurven, som jeg finder i topmenuen. I kurven vælger jeg de formater, jeg skal bruge, og så er der blot om at trykke Bestil. Efter et øjeblik bliver jeg sendt til ordresiden. Her dukker mine filer op, når de er klar. Filerne kan downloades enkeltvis ved at trykke på det blå link. Jeg kan også downloade alle filer på én gang som en zip-fil. Men faktisk har jeg allerede filerne, for de er sendt automatisk til min FTP-server, hvilket du kan se her. Skal du hente flere videoer, så klikker du blot på oversigten i topmenuen. Har du brug for at hente dine filer igen, så finder du tilbage til ordresiden sådan her.